alle sammen, velkommen til. I dag skal vi spille noget Minecraft. Og jeg har ikke Patrick med i dag. Men som I kan se, så spiller vi på en survival island. Og vi er inde på en server, som hedder Lishcraft. Og jeg kender den helt klart. Vi startede sådan set på den her i går aftes. I kan se, at vi har ikke så meget endnu. Vi filmede lidt, men det gik ikke særlig godt. Så vi begynder bare nu. Patrick er ikke med, som sagt, men jeg tror vi skal optage en flere afsnit i dag, så der vil han helt klart nok komme ind. Men ja, vi skal egentlig bare have mine ud og komme afsted. Ja. Okay, nu har vi da 2 stacks, men jeg ved ikke, hvad jeg har her. Der har vi ikke noget. Det var der. Lige en stack med. Vi skal have gjort vores meget større. Jeg tror vi skal have bygget den vej. Men ja, som sagt, vi spiller Survival Island. Slutter prøve, det er Skyblock. Ja, det er Skyblock, vi spiller. Ja, vi startede på den på aftersyn. Der er ikke så meget at sige. Super god server. Ikke særlig meget lag indenfor. Det er dejligt. Og undskyld hvis I kan høre mig så meget. Men mit fjernsyn er også tændt. No. Jeg tror faktisk bare jeg pauser videoen nu, og så vender vi tilbage, når vi har minet en stack. Så fik vi en stack. Og ja, nu skal vi lige have det her. Ja, så gør vi sådan her. Herovre med det. 3 det er træer er vokset. Den er vores det. Det er vigtigt at vi får alt vores træ. Det var ikke meget. Jeg håber der kommer lidt mere derinde. Så det store ud. Please. Så. Godt. Fint træ. Godt, så fik jeg da også lige 40 planks. 19, godt. Nå, det jeg så havde tænkt mig, det var, at vi gjorde sådan her. Der får vi nemlig en masse af dem her. Og så graver vi sådan her. Det der ikke måske nu, at jeg kommer til at slippe. Det er meget sur. Starter jeg bare lige med at gøre sådan. Det er min computer, der er meget irriterende. Nå. Men ja, jeg vil gerne i gang med at lave nogle let's plays. Det er der også nogle af jer, der har spurgt om jeg ikke kunne filme noget Minecraft. Men jeg havde egentlig sådan en lille episode, hvor jeg ikke gad spille Minecraft. Men ja, jeg er begyndt på det igen. Så jeg håber I er glade med. Men Patrick er lidt syg lige i øjeblikket, så han har det ikke så også. Så han er træt og gider ikke så meget. Men ja. Shit. Det mest nederen jeg har prøvet her. Det mest nederen jeg har prøvet her, det var simpelthen bare, jeg havde minet
6 stacks cobblestone. Oh shit. 6 stacks cobblestone, og så faldt jeg vist ud over. Hvor er det irriterende? Nå, vi skal snart bygge et... Ui, ja. Det er lidt noget lort, hvis der kommer nogen. Og yes. Jeg skal lige tjekke min balance. Jeg har brugt... Nå, jeg har næsten brugt halvdelen af alle de penge, jeg tror. Men det er der køber nogle saplings. Og det irriterende, at der ikke kommer nogen. Fordi træ, det er næsten det vigtigste, man skal bruge penge. Træ som med det. Men nu tror jeg også snart, at vores ø er så stor, at der begynder at spawne mobs her. Der kan ikke spawne mobs lige fra starten af. Det skal være et eller andet stort. Det synes jeg egentlig er meget fint. Jeg ved ikke, hvad man egentlig spiller på. Easy kun. Derfor er der ikke mange mods. Ja. Det var da kedeligt det her. Men jeg tror, jeg ved ikke helt om mig og Patrick bygger en sådan stor ø, eller om vi bygger sådan en trappeagtig op til næste lag og sådan her. Der har jeg prøvet før, og det var faktisk rigtig godt. Men problemet det er bare, hvis man skal bygge sådan nogle høje huse og sådan noget, så er det pænt svært, når man har 2 etager. Men det er meget effektivt. Jeg tror, mig og Patricks mål, det var helt klart, at vi skal have lavet et ordentligt hus. Og så vil vi også gerne have lavet en mob spawner. Så det er det, man kan tjene helt mange penge på herinde. Jeg så en i går, der havde en mob spawner, hvor han skrev lidt mere om. Han tjente noget med $1500 i timen eller sådan noget af det. Og det er pænt mange penge herinde. Men seriøst, undskyld hvis jeg ikke siger så meget. Jeg er pænt træt. Det er nok også lidt bedre, når Patrick kommer med på dem. Kommer nok mere gang i den. Og så den intro, som er i starten af videoen her, som så. Den er ny, jeg har så lavet den. Jeg håber I kan lide den. Jeg er ikke god til at lave introer. Jeg håber at jeg bliver bedre. Men ja, jeg håber den var sådan lidt god. Men det tager ikke så lang tid. Men et godt program jeg brugt. Jeg tror jeg kan linke noget til den. Nå, nu er jeg snart ved at være færdig. Det går ret langsomt. 2 stacks tilbage. Men jeg tror også mig og Patrick skal snart til at bygge et hus. Så bare have fat i nogle flere træer. Nogle flere saplings i hvert fald nu. Må lige til sådan. Men jeg kender en lille
Nå, undskyld hvis jeg lige bare lige kom og springer ind i et eller andet, jeg var i gang med at tale med. Men mit program stoppede lige med at optage. Jeg kan maks optage 10 minutter. Ja. Så. Jeg tror, det gør det sådan her. Så er det et lag mere. Ja, jeg udvider bare. Så, endelig. Og der er også kommet græskar, kan jeg se. Ja, okay. Jeg kan se det. Så, sådan her. Ja. Lidt meget lavt herindefra. Sådan. Ja, nu går vi til My Shop. Det er en fantastisk god shop, som jeg prøvede i går. Den er virkelig, virkelig god. Og den er... Og så her. Pis. Og så må Patrick også komme ud i stedet. Okay. Nå, men så fik vi da også lidt træ. Ja, det var egentlig alt, hvad vi havde for nu. Vi ses i næste afsnit, hvor Patrick helt klart også vil være med. Men ja, tak fordi I så med. Hej hej.